Hej og velkommen tilbage til episode 6 af FoolCraft 3 / Mimos klanen serveren spilserie noget. Jeg er optaget back to back, vi har samme trøje på, som I kan se. Og jeg har tænkt mig, at vi skal have løst et problem med vores nutrition. Og som sagt, jeg viste jo i sidste episode, at vi kunne lave det her delightful, så kan du stave, delightful meal, som giver 3% i både dairy, food, grain, protein and vegetables. Den giver dem alle sammen. Så det vil jeg gå efter. Og så har jeg i bedste tv-køkkenstil formålet. Jeg har lavet en coconut smoothie, eller jeg har plantet et coconut tree heroppe. Lige der. Der burde faktisk være noget, der er noget coconut her, perfekt. Kan vi tage dem ud her? Og så kan de få en plads herovre. Sapslingene. Der. Og så skal coconut, den skal være der, yes. Og hvis vi fortsætter med at kigge på et delightful meal, så er der både en smoothie, nogle fries og noget burger. For at lave den her, så skal vi bruge de jeg kunne lave en æble også. Nå, nu er så coconut også, men vi skal bruge en snowball. Og den nemmeste måde med at få lavet snibbolde på, det er ved at bruge en glacial precipitator. Den tager bare vand, strøm og laver snibbolde, så det laver vi. Nu ser vi her en glacial precipitator. Og der sætter jeg ikke noget indvar over. Igen, bedste tv-køkkenstil, det gjorde jeg. Så gør vi der og der. Bum. Sådan der. En glacial precipitator. Så tager vi nogle conduits. Har vi to er tilbage, og så skal vi bruge... Nej, det behøver vi faktisk ikke gøre. For gå ned i kælden, der burde jeg have noget vand i rør. Ja, der er noget vand lige over. Så hvis vi sætter... Og den kører output, det er perfekt. Sådan der. Der kommer vand ind, og den laver snibbolde. Hvad kan jeg lave? Snøbolde, packed ice. Den skal bare lave snibbolde hele tiden. Fint nok. Så gør vi sådan der. Siger vi input der, og output skal være siden der. Og så siger vi extract. Sådan der. Så ryger snibbolden ud, og de ryger så over den kiste, der er derovre. Og bliver så ud. Yes, perfekt. Så har vi snibbolde. Så siger vi her, snowballs, og der er nok en god idé, at vi propper dem ind. Her for eksempel. Så siger vi snowball. Så vil vi dem alle sammen ud sådan der. Og så ryger de alle sammen her nemlig. Sådan der. Og ikke ligger og fylder op ind i vores, vores drawersystem. Okay. Vi skal så lave vores køkken. Så vi skal lave, er det cooking for blockheads? Der er noget, vi skal få lave den første, skal vi bruge en bog, fordi for at lave et cooking table, skal vi bruge en cooking for blockheads 2 book. Og det er så en etter med diamanter og crafting table, og en etter, det er bare en book, som er blevet kogt. Så vi tager lige en book. Book. Og smider herover. Bop. Så burde den komme igennem her og komme ud herover. Og den kommer nu. Tak. Så cooking for blockheads, der. Vi skal lige lave en crafting table, lad os bare lave en stack, så vi har. Så tager vi den her, der, og så kan vi lave den her, ikke? Jo. Så har vi cooking table, vi skal bruge en oven også. Vi mangler noget blackstained glass, der har vi der. Sådan der, og så skal vi lave en fridge, den skal faktisk lave to af. Vi bruger to. Sådan der. Bum. Og så skal vi have en sink. Har vi ikke nogen spande vand i? Bucket. Sådan der. Der. Og så skal vi skrive cookie full buckets igen. Så skal vi have SC2 rack. Det kræver så, vi har nogle af de her. Åh, det er bare nemmere bare. Sådan der. Lad bare en start af sådan der. Cooking for blockhead. Den der, lad os tage to af de her. Jeg ved ikke, om vi skal bruge to, men jeg laver bare to. Og så skal vi bruge en toaster. Det kan vi så ikke lave lige pt. Kan jeg se, for vi mangler en iron trapdoor. Og vi mangler en button. Og så mangler vi en lava bucket. Og det er så heldigt, at jeg har...
Jeg laver lava, men de ryger blevet op til obsidian med det samme, så helt nede i bunden her. Vi spiser en gang. Der er stødt på noget lava, så der har jeg tænkt mig at gå ned og lige stjæle noget dernede fra. Nede vores, ja, som sagt, ja, det er nemt at få ressourcer foodcraft nede i nede bunden, og, hvor der er en flat bedrock. Og jeg mener, der er noget lava lige her. Ja, det er der. Sådan der, så tager vi den der, perfekt, og så kan vi bare gøre sådan der. Jeg har placeret min waystone uden for min base, for det er uden for det område, jeg har claimet nemlig. For ellers så kan de andre, der er på serveren, ikke være med. Eller komme ind på, jeg kan højklikke på den og claime mit område. Sådan der, toaster, og så en kitchen counter. Jeg skal bare lave to af dem. Og så kitchen corner, nej, der behøver vi ikke. Og kitchen floor behøver jeg ikke. Og så spice rack. Sådan der. Så lad os, hvor skal vi se vores køkken op henne. Vi kunne sætte over siden af markedet her jo. Den fjerner vi lige en gang her. Sådan der. Og så tager vi lige den væk, den der. Vi kunne faktisk godt gøre til, nej, det gør vi ikke. Så tager vi to fridge. Sådan der. Vi tager en kitchen counter, den sætter vi. Den bokker lige en gang. Så tager vi vores sink. Og så tager vi vores cooking table. Og så tager vi vores oven. Og så tager vi vores kitchen cap igen. Og så kan vi sætte toasteren her. Bum. Og lad os lige låne en blok her. Hvor bliver de her to blokke af? Nå, det fjernede ikke noget. Flot. Låne lige den her. For det kan vi gøre der. Og så sætter vi et tool rack her. Og et tool rack, ja, det kan nok ikke. Det var så ikke meningen, det der. Nu skal vi have der, og så sætter vi et tool rack der også. Fjerner den her. Og så sætter vi spice rack op. Jeg ved ikke, om vi skal bruge to, men det finder vi ud af. Sådan der, spice rack der. Sådan der. Og så er vi kan begynde at komme ting her nemlig. Så vi kan lave fresh water, vi kan lave salt. Så skal lige lave jeg skal bruge en pot, det rigtige. Vi skal bruge de tools, det rigtige. Do. Så siger vi pam. Så vi har en mortar, en pestle, vi har en bakeware, vi har en pot, og vi har en cutting board. Så vi kan lige godt lave de andre tools også. Og vi skal bruge en skillet. Og vi skal også bruge en saucepan. Og jeg har bakeware, der har vi der. Der er sådan den der, der er en juicer. Der skal vi så lige bruge den her. Vi skal også bruge en mixing bowl. Og mortar pestle har vi også. Vi har saucepanden. Jeg tror, vi har det hele nu. Så lad os prøve at gå og hænge de ting op herovre. Så har vi ovnen først her. Så vil sige, den skal være der, skilletten skal være der, vi har en pot der, og så bakeware der, yes. Lad os lige smide noget kul i den også. Kul. Der har vi efter at have nok af, kan jeg se. Så ryger du ind der, bum, så vi nemlig koge tingene, og så den her mortar and pestle, nu er derop. Vi kan bruge cutting boarden der, og vi kan proppe juiceren der, og vi kan bruge mixibowlen der. Så burde jeg kunne sige, at jeg vil gerne lave salt. Ja. En stack. Fint nok. Og det prøver vi så ind her. Masser af salt. Og skulle se her. Så for at lave milk, så mener jeg, at vi kan tage almond. Dem har jeg nemlig rigtig mange af her. Hvis jeg hot klikker på den, så kan man også nok lave den om til milk. Yes, fresh milk. Så behøver vi ikke en ko nemlig. Går vi ind her. Du rører det ind. Og så burde jeg kunne lave fresh milk nu. Der kan jeg også godt. Der er jeg. Nu kan jeg lave stak nu. Sådan der. Og så kan vi proppe det her herind. For så kan jeg nemlig lave cheese. Dem har vi der. Laver vi stak af dem. Og vi laver en stak endnu. Og det kommer så også ind i køleskabet. Sådan der. Så lad os prøve, skulle se, for at lave delightful meal. Så skal vi også bruge cheeseburger, vi skal bruge lettuce og tomater.
Jeg har vist nok lavet, ja, jeg har lavet det herude. Jeg har så bare ikke fået lavet så meget lettere, så lige prutte lidt på det, så vi får lidt flere af det. Vi skal også bare kunne lave en af dem, eller et par stykker. Kom og prut. Så du har shift ned, så prutter du. Hvis der kommer nogle gange lidt frem og der. Så er den mature. Sådan der. Vi planter lige sådan der. Vi kan få, lige så godt få det andet ud til at være 84 værd til at gå ned. Så mangler nogle flere delightful midler, kan vi bare lige gå ned her, og så tage det, og så lave tingene. Sådan der, jeg kan sige, der går hurtigt det her. Så vi fem, når stige kommer op, vi kan lave 8 stykker. Og prutter vi lidt på det her. Så der er masser af tomater, kan jeg se. Sådan der. 8 stykker. Yes, der er lige den her også. Perfekt. Så ryger de herover i køleskabet igen. Der og der. Og så for at lave burgeren, så skal vi også bruge ost, der har vi lavet. Vi skal bruge ham, og vi skal bruge toast. Og jeg så, vi kunne lave ground beef. Nu ser jeg, han kommer lige om lidt. Der. Det er at tage raw beef igennem pulver, så får vi dobbelt det nemlig. Jeg mener, jeg har noget beef. Jeg har 23 herinde. Og så skal vi... Det var pulled rice, ikke? Ja. Der har vi herover. Så jeg skal lige slå auto fra. Så burde vi få ground beef. Yes. Og så skal vi have en masse flour. Hvis vi kigger på delightful meal... Den her, der, der, og der, og der. Så det er bread, og det kan vi få fra cooking dough og flour. Så får vi ikke flere. Et high yield. Vi kan faktisk også lave det almond flour, ved du hvad? Det gør det helt meget nemmere. Så jeg prøver dem ind her. Herover propper den her ind i. Så kan jeg faktisk lave flour her. Så jeg propper det ind i køleskabet, eller ind i kitchen counteren her. Så burde jeg kunne lave flour der. Lave bread. Lad os lige se en gang her. Den her. Jeg kan lave dough, og det er vand og salt. Fordi det er forløbet tør for salt. Ja. Sådan der, ryger du ind der. Så kan vi lave dough herinde. Det var ikke her. Du ryger så ind der. Og så burde vi nu kan lave bread. Så går det en gang med at lave det herover. Lave en stack. Jeg ved så ikke, hvor hurtigt det går det her, men det kommer så frem herover, så skal vi lave det en gang til. Og så siger vi delightful meal, så kommer 9 stykker der. Delightful meal, og så skal vi bruge zucchini, æg eller raw tofu. Det er nok det sværeste. For cheese har vi. Så Kitty, der skal vi plante dem en gang, for dem ved jeg har masser af nemlig. Her. Den planter vi herude. Så det næste skal bare, det er, at jeg finder flere kyllinger. Det er sådan set det eneste. Så planter vi lige dem, så vi laver flere af dem. Altså, jeg har en enkelt kylling herovre. Den pøller bare ikke så meget af andet. Så mange æg ud. Jeg har, er den stukket af? Jeg havde en kylling. Nå, det har jeg altså ikke mere. Okay, fint nok. Never mind, herover. Den skal i køleskab, den her. Sådan der. Den der også. Se, den er næsten færdig nu. Lad os se, hvor meget tofu har jeg tilbage. For jeg mener, at jeg fik lavet nogle af soybeans. Og så ved hjælp af den her maskine her, kunne jeg få noget af tofu. Så lad os sige, delightful meal. Her. Og så siger raw tofu. Der skal vi bruge tofu og så de her gule blomster. Hvor meget tofu har vi? Vi har så meget der. Hvor mange gule blomster har vi?
Vi har tre. Det kan vi få. Hvordan kan vi få de her nemmeste her? Det er pulverizer. Okay, vi kan få fire igennem den der. Lad os gøre det. Så, yep, du rører lige herind. Nej, du rører herind. Tofu rører derind. Du rører derind. Og så kan vi sige her, vi kan lave den der. Så laver vi en stack af de her. Og så går den gang med at lade dem. Yes. Så mens de den lige går igennem, så går vi tilbage til spawn. Det var ikke spawn, det der. Og der er lige en cooldown på den her. 2, 1 og nu. Sådan der. For jeg mener, der var en masse blomster. Ja, der er blomster lige derovre. Så jeg ved, jeg har min glider, har jeg ikke det? Jo, den har lige der. Jeg kunne også bare bo millioner jo. Det kunne jeg synes jeg godt gøre. Ja, lad os gå herover. Jeg kan se en masse hvide blomster herover. De er så ikke hvide, de er gule. Så tager vi en masse sunflower her. Den der også, hvad er du? En soggy garden. What? Nu ser vi, har masser fint syrerun. Tilbage til vores base. Ind i pulverizeren igen. Sådan der. Så får vi masser af dig. Perfekt! Og så tror jeg faktisk, vi er klar til at kunne lave vores... Se... Du er den. Så vi faktisk lave hamburgers nu nemlig. For vi har... 64 der. Så hvis vi laver en... Lad os lave 32 af dem. Sådan der. Den prøver vi så i køleskabet, fordi det skal være kold. Og så siger vi... Vi skal bruge sne, det rigtige er. Nu er der et eller andet, der begynder at fylde op i systemet, og vi ordner den bagefter. Så siger vi snowball. Okay, jeg tror bare, jeg stopper den, for vi har 1,8k. Det er... mere rigeligt, hvor vores her er den. Det laver den ikke mere, nej. Fint. Jeg tror ikke, vi behøver flere snibbolds end lige i forløbig. Og så er det bare til æbler. Dem har vi også masser af. Det bliver flere snibbolds. Sådan der. Snibbolds skal i køleskabet også. Det skal æblerne også. Så vi siger her, vi kan lave en apple smoothie. Lave en stack af dem. Så det næste, vi skal lave nu, det er bare vores zucchini fries. Delightful meal. Der skal vi lave den her, og der skal vi bruge toast, zucchini og cheese. Har vi ikke med ost? Sådan der. Vi har masser af ost. Hvad er det, så vi mangler? For at lave zucchini fries, så skal vi bruge... Det var raw tofu, ja. Det var sådan, det var, ja. Raw tofu kan vi lave. Det vi kan ikke lave nok. Det er, fordi vi er i gang med at få pulverize dem herover. Så tager vi raw tofu. Sådan der, og vi har så rigeligt. Nu burde jeg så da kunne lave zucchini fries, det kan jeg der. 32 dem. Der, og nu burde vi kunne lave vores delightful meal. Hvor er den henne? Kan jeg ikke lave den her? Vi har, og vi skal lave en deluxe cheeseburger, det rigtige er. Vi skal lige gøre sådan, det rigtige er. Vi skal lave en deluxe cheeseburger. Jeg skal først lave en cheeseburger. Sådan der. Og så skal vi lave en deluxe cheeseburger. Den har vi der. Kan vi kun lave 12, og det er fordi vi ikke har så mange af de her lettes. Lad os lige, Paul han er stadigvæk. Lad os lige gå herover. Og så få...
lavet en masse af de her 9 stykker. Skal vi bruge flere? Vi skal lige bruge 13, 15, de er ved at være der tæt på, 20, 25, sådan der. Så det er en helt stack af delightful meals nemlig. Det var ikke helt skulle over. Skulle herover. Og salaten skal også herind. Og så siger vi, der, delightful meal. Så skal lige lave flere deluxe cheeseburger. Sådan der, 20 styks. 32, og så kan vi lave vores delightful meal. 32 af dem, yes. Og når vi så spiser dem, nu se her. Og så har vi 24, 24, 24, når jeg spiser en af de her. Det kan jeg altså ikke, fordi jeg mangler andre. Og jeg har masser af saturation. Men det kan vi fikse ved at lave en... den hedder... Gluttony, Charm of Gluttony. Den her. Vi skal så lige lave Golden Apple. Den var dyr. Hvad er det der? Den her, ikke? Det, den der gør, den er, at vi kan spise... Når vi har den på os, så instant spiser vi tingene. Skal jeg aktivere den, eller hvad? Ja, skal vi være sultne? Jeg mener bare, at vi kunne spise den uden at... Hvis jeg så lige prøver at komme til skade. Sådan der. Ja, den spiser instant. Men så burde vores... Ja, de går på 27. Så lige så snart jeg skal til at spise noget... Så er det at løbe rundt og sådan ting og sager. Så bruger vi Delightful Meal, og så får vi de her nutrition op. Og når vi har fået dem op, så får vi også nogle ekstra bonusser herover. Så jeg prøver lige at løbe rundt over det hele og spise min burger. Og så kan vi se de her buffs, som det her det giver. Og så er tilbage lige om lidt. Ses lige om lidt. Hej. Se, der kom den første der. Jeg får resistance, fordi jeg har op på 85. Ja, jeg stod og hoppede et stykke tid foran, da jeg ligesom se, om jeg kunne få min, min saturation ned, så jeg kan spise noget mad. Det har været rigtig spændende. Sådan der. Så er vi oppe på 88. Og jeg håber, det giver flere buff, end bare det her. Bare op og ned. Sådan der. Så har vi oppe på 91. Er det kun resisten, det giver? Jeg mener også, det giver nogle flere, altså. Så jeg tager også gerne resistance. Se, der kom toughness, strength og resistance. Vi er på 94 nu. Så hvad jeg kan overleve af at møde blazes og sådan ting, og så er jeg jo i dungeons, uden at få alt for meget tæsk. Sådan der. Og der kom haste også. Vi er på 57. Nu se, hvad den giver sig ved 100%. Haste er så bare mere mining haste, ja. Den sidste burger, vi skal spise nu, ikke? Jo. Sådan der. 100% hele vejen ned, og så har vi toughness, strength, resistance og haste. Det er sgu okay. Og så længe vi har andet, de her i 100%, så har vi alle de her buffs her. Så det er jo nice. Det er jo ganske nice. Yes. Men det var det for den episode her. Tak for at I så med, og vi ses i næste episode, som kommer meget, meget snart, fordi jeg optager back to back. Sådan er det bare. Men andet, næste episode, der vil jeg kigge på vores Flux Network. De her, det er trådløs wireless strøm her. Så der er nogle fede features med det, men det vil jeg lave næste episode. Så ja, vi ses næste episode, og husk at like og subscribe, hvis vi vil se mere af det. Og hvis I har nogle spørgsmål til modpacken, Fullcraft 3 eller Mimers Clanen, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og de andre, jeg spiller sammen med, deres link til deres Twitch og YouTube-kanaler er også nede i description. Yes. Tak for den gang. Vi ses. Hej.